Hej alle sammen. Jeg er lige ved at prøve at se, om jeg kan få det her til at virke. Skal lige have rettet til her. Sådan at I kan se, hvad jeg laver. Og jeg faktisk også selv kan se, hvad jeg laver. Sådan der. Jeg har nemlig en lampe, der går i min skærm, så det er rigtig godt. Jeg tror at simpelthen, det er mit lys, der får det til at flimre på skærmen. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig træls. Men jeg prøver lige at se, om vi må lige sige, om vi kan holde ud og kigge på det. Men så må vi finde på noget andet med den lampe der. Det er min ovenlyslampe, der driller. Og så skal jeg lige have... Jeg kan se, der begynder at være en del med. Hej alle sammen. Beklager, at min lampe den flimrer sådan, men det er... Jeg håber, I kan holde ud og se på det. Ellers så må vi have løst det til næste gang, jeg går live. Sådan er. Håber, I alle sammen har en god lørdag. Selvom at det er kedeligt vejr, så passer det jo fint, at vi lige kan lave live. Men det vi skal kigge på i dag, skal se, der begynder at komme lidt flere med, og jeg venter lige med at gå i gang. Jeg siger lige hej først. Hej alle sammen. Hej Lene. Sådan, men det her vi skal kigge på i dag, det er dem her fine blomster her. Sådan. Hvordan man maler sådan nogen. Jeg har også lavet et par... Ja, jeg ved godt, Heidi, at lampen er lidt træls. Det er fordi, det er sådan lysstofrør. Det flimmer åbenbart, når man filmer det. Det havde jeg ikke lige vidst på forhånd. Så det kan godt være, at jeg er nødt til at have noget andet lys på næste gang. Jeg har bare ikke andet lys lige nu, så derfor så er vi nødt til at leve med det, som det er. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor det flimmer. Jeg ved, hvorfor lysstofrøret gør det. Hej Marlene, nej, den flimmer, det er min lampe. Jeg har sådan nogle store lysstofrør, der giver lys. De flimmer åbenbart, når man filmer det. Og det beklager jeg rigtig meget, det har jeg ikke set før. Så jeg håber, I kan leve med det. Næste gang jeg laver en live, så må jeg lige have noget andet lys på. Det er rigtig, rigtig træls, fordi de er helt nye. Men det er der ikke noget, jeg kan ved. Men ja... Det vi skal kigge på i dag, det er de her fine blomster. Jeg håber, I kan leve med, at det flimrer. Sådan der, hvordan man maler dem. I gel polish eller i art gel. Og det... Ja, men jeg ved godt, det er mega træls. Vi er nødt til at prøve at leve med det den her gang, fordi jeg kan ikke skifte lampe lige nu alligevel. De ligger oppe på loftet, de andre lamper, jeg har. Så hvis jeg skal sætte dem op nu, så går hele live med det, og det vil være rigtig ked af. Så beklager, at det flimrer. Det må vi leve med den her gang. Men lige for at starte en lille bitte smule op, så har jeg taget to tipper, som I kan se. Og jeg har bare lige buffet dem med en buffer. Sådan en 100-180 grit buffer, for at de er matte i overfladen, når jeg begynder at lege og sætte noget på. Og det er simpelthen for at få en bedre vedhæftning. Jeg har ingen bordlamper lige nu, Trine, for jeg har lavet om. Så der er kun store lysstofrør, der giver lys. Det er rigtig træls, at de flimmer, når vi filmer.
Det havde jeg ikke lige forudset. Så jeg kan ikke sætte en bordlampe til, de er på loftet. Så den her gang, der må vi lige leve med, at det flimrer, og så næste gang, så må vi have noget andet lys, når jeg skal filme. Men det, jeg starter med, når jeg laver de her blomster her, det er, at jeg skal selvfølgelig have en bund. Og de her, som I kan se heroppe, de første to er lavet på en mørkeblå bund, og så de her to, de er lavet på en grøn bund, og de her to, de er lavet på en helt sådan mørkerød og sådan lidt sort baggrund. De fire første her, de er lavet afsluttet med en mat topcoat, og de sidste to her, de er afsluttet med en, en blank topcoat. Man kan gøre begge dele. Jeg må sige, jeg kan faktisk bedst lide dem med den matte. Jeg synes, at blomsterne træder mere igennem, når man laver det med en matte topcoat. Men det er op til den enkelte. De her, det er ikke fordi, de ikke er fine, men jeg synes bare et eller andet sted, at man kan se blomsten bedre på de matte. Så det, jeg starter med, det er, at jeg skal have lavet en mat baggrund. Så jeg skal lige starte allerførst op med at lave noget farve. Så jeg tager lige en lilla. Jeg har valgt en lilla i dag. Jeg kan lige se, hvad nummer den har. Den hedder nummer 184 fra vores Bejeweled Gel Polish. Og grunden til, at jeg tager sådan nogle mørke farver, det er, fordi jeg bruger de mørke farver til at lave skygger med, når jeg nu begynder at male ovenpå. Hvis jeg har en helt lys farve, så er jeg nødt til at lave en masse skygge ind i selve blomsten bagefter. Så jeg bruger egentlig den farve her til at give skygge med. Og så skal den ind og have det. Sådan der. Jo. De skal have det 30 sekunder. Så tager jeg lige den næste. Jeg laver to af gangen, og det er simpelthen fordi, så føles det ikke som om, jeg skal sidde og vente så meget. Så kan man arbejde på den ene, mens den anden her der. Sådan. Og hej til alle jer andre nye, der er kommet til. Hej, hej, hej. Jeg er kun lige så småt startet op. Jeg er lige ved at lave baggrunden her først, og jeg har i dag valgt at tage en lilla farve, en lidt dyb lilla, for at jeg har noget at lave skygge ud af. Sådan. Der var den første, der var hærdet. Sådan der, og den næste den kommer ind, så får den lige gang nummer to, den her. Og ikke alle dem, som lige er kommet til, jeg beklager, at det flimrer. Det er fordi, jeg har lysstofsrør til at give lys over bordet. Og de flimrer altså, når de bliver filmet. De flimrer, så beklager, jeg kan ikke lave det om lige nu. Jeg har nogle andre lamper, men de er jo selvfølgelig på loftet. Sådan der. Og så skal den lige ind og have det. Og så giver vi gang nummer to med denne her. Kan I se, hvad jeg laver? Kan I godt, tror jeg. Så. Så jeg skal lige passe på med min lampe her. Og lige før jeg hærdede det hele her før. Da jeg hærdede den første omgang. Sådan, så der. Kan jeg komme lidt længere op i billedet? Ja, det skal jeg prøve. Gør lige sådan der. Sådan, kan I se noget nu? Sådan der. Så håber jeg, er langt nok op i billedet. Så tager jeg lige min tip ud, og her er der tip nummer to. Nu har de fået to gange hver. Og så kan jeg starte med at begynde at male lige så stille. Sådan der. Så vil jeg gerne have, at det skal være en matte topcoat, som jeg snakkede om lige i begyndelsen. Det er grunden til, at jeg bruger matte topcoat. Det er, jeg kan bedre lide at male på det, end jeg kan lide at male på det blanke. Den matte topcoat har ikke noget stikhilære, så jeg skal ikke tørre noget af, når jeg sidder og arbejder. Så derfor kan jeg ligesom gå videre med det samme, uden at skal bruge en masse tid og krudt på det.
De første fire her, som vi kan se heroppe, de var mat topcoat, og de sidste to er med blank topcoat hele vejen igennem. Og jeg synes, at blomsterne træder bedre ud, når de er lavet med mat topcoat. Så jeg tager en mat topcoat og lige lægger på. Sådan der. Og så skal den jo ind og hærde. Blomsterne her kan males både med art gel eller gel polish, alt afhængig af hvad man er til. I dag har jeg valgt at bruge vores art gel Pro & Go. Den kan jeg simpelthen så godt lide at arbejde med. Sådan der. Så skal vi lige have matte top coat på den anden også. Sådan der. Så kan den lige komme ind og hærde, når den anden er klar derinde. Så. I mellemtiden så kan jeg lige fortælle lidt om vores pensler. Eller de pensler, jeg har tænkt mig at bruge i dag. Den, jeg har malet blomsterne med, det er den her lille, fine, tynde, ovale pensel, der hedder Gel Oval 2. Den er nemlig rigtig fin at male sådan nogle blomsterblade med. Den giver, hvad skal man sige, den afslutning på bladet, som jeg godt kan lide, at det er rundt ude i spidsen, og så når man løfter den lidt, det skal jeg nok vise mere, når jeg gør det, så laver man det ind mod midten af blomsten. Og så bruger jeg også den her, en meget, meget fin lille bitte tynd artpensel. Og den bruger jeg til at lave detaljer med, som I kan se, så er den meget, meget, meget fin, lige før den ikke kan zoome ind på den. Og den hedder Absolute Liner 0-10. Det er den mindste liner, vi har, og jeg elsker den til at lave fine, små detaljer. Det, der er vigtigt, når man laver fine, små detaljer, det er, at man ikke presser hårdt ned, fordi så kan man selv lave brede streger med sådan en lille, fin, tynd pensel her. Så man skal være forsigtigt. Eller være lidt forsigtig, når man laver sine fine detaljer. Jo mere lodret man holder penslen, jo mindre bliver linjen, som man laver. Så har jeg også taget på forhånd, har lige lagt lidt af vores nogle art gels op. Det er Pro & Go, jeg bruger. Og jeg har brugt Pro & Go nummer 31. Det er den gule her. Så har jeg brugt Pro & Go nummer 2. Det er den sorte. Og Pro & Go nummer 1. Det er den hvide. Pro & Go nummer... Jeg skal lige se nummeret her. Nummer 11. Den er sådan mørk lilla, men med rød tone i. Så har jeg brugt Pro & Go nummer 3. Den er lyselilla. Og så har jeg taget Pro & Go... Nummer 15, den er mørkegrøn, sådan helt mørk. Når jeg nu sidder og arbejder med de her art gels, så blander jeg dem på min palette for at få mere spil ind i farverne. Så det vil sige, når jeg laver et blad, så er det ikke kun hvid, jeg bruger. Så blander jeg hvid med noget andet, simpelthen for at få lidt mere spil ind i blomsterbladene. Og det... Hvis du kigger på blade, eller hvis I kigger på et blad ude i naturen, så er det jo heller ikke kridhvidt. Det har jo alle mulige små farve finesser inde i bladene. Så det er det, jeg prøver at efterligne. Så jeg tager faktisk bare en spatel, og så tager jeg en lille smule af den farve, jeg nu vil blande sammen med min hvide. Og blander. Kan I se der? Blander den, fordi så får jeg en eller anden nuance. Blander den rigtig godt. Og jeg har stadigvæk min hvide ved siden af. Og så skal jeg lige have lidt af den mørke også. Og jeg lader dem egentlig bare ligge sådan her, fordi det betyder egentlig ikke noget. Altså det betyder ingenting, at de ligger på den her måde. Jeg skal bare kunne dyppe min pensel i dem. Og det gør det lidt lettere for mig, når jeg arbejder, jeg ikke skal sidde og holde afstand imellem dem. Så jeg blander de her tre farver, og så kan jeg også godt blande de to, altså de tre farver samlet
inde midt i det hele, fordi så har jeg en masse nuancer at arbejde med, som jeg kan bruge til min blomsterblade. Og blomsterbladene har jo ikke nødvendigvis 100% samme farver, og de er heller ikke 100% ens og symmetriske. Og det er blomster i naturen heller ikke. Så det gør det dejligt nemt. Der er heldigvis ikke så mange regler. Sådan der. Så tager jeg min gelpensel. Lægger lige den her spatel frem, og nu har den gelé over det hele. Så den ikke ligger og gratter på noget. Den ligger lige herovre i siden. Så tager jeg min Yellow Oval nummer 2. Og så skal jeg til at begynde at lave det første sæt blade. Det jeg har gjort heroppe, det er, at jeg har lavet et sæt blade, som ligger yderst, som I kan se. Der og der. Og der og der. Det er den yderste del af blomsten. Så de ligger lidt mere tilbage, så de er en lille smule mørkere end dem, jeg maler inde i midten. Så dem starter jeg med at lave først. Sådan der. Så jeg starter med oppe i hjørnet her og siger, at jeg vil gerne have et blad her. Som I kan se, så presser jeg lige penslen ud, og så løfter jeg den. Kan I godt se det? Når jeg trækker bladet ind mod midten. Så det jeg gør, det er, at jeg tager lidt produkt på min pensel. Prøver lige at vise det igen. Så lægger jeg min pensel for uden på den yderste del af bladet og trækker ind mod midten af blomsten. Så hvis I lige nu, der presser jeg rigtig meget ned med min pensel. Og så drejer jeg den en lille smule og løfter den samtidig med, at jeg arbejder mig ind mod midten. Så det vil sige, at det er faktisk allerede en del af et blad. Hi, Joanne Hill. I'm sorry, this is in Danish. I hope you feel that you get something out of it anyway. Thank you for watching. So enjoy, please. And I hope it's okay that it's in Danish. Hej, Mette. Jeg prøver lige videre på dansk her. Som sagt, så tager jeg min pensel, og jeg har dyppet i de farver, jeg har blandet, presser godt ud med penselshårene i starten, og trækker længere og længere op ind mod midten, sådan at jeg får mit blad. Og så kan jeg hærde det. Sådan der. Grund til at hærde, der er som sådan ikke nogen, altså det er egentlig ikke sådan, at jeg skal hærde lige nu, men det er egentlig som sikkerhed for, at jeg ikke kommer til at græde i det, fordi jeg er nemlig et værre grædøre, når jeg sidder og arbejder. Så hvis ikke jeg hærder lidt, det kan godt bare være en flash hærde nu, hvis ikke jeg hærder lidt, så ender det med, at lige om lidt, så har jeg rodet rundt i det, jeg har lavet. Det er rigtig træls. Nå, for at starte igen på den anden, så jeg arbejder hele tiden, så lægger jeg min pensel ned, presser min penselhår rigtig godt ud, og drejer min pensel samtidig med, at jeg løfter penslen, og trækker den ind mod midten, hvor mit blad sidder på selve blomsterpinden. Sådan der. Og jeg gør det igen. Herover. Og drejer og løfter. Jo mere jeg løfter, så kan jeg også se, at farven den bliver mere og mere, mere gennemsigtig. Det vil sige, at den der mørke farve, som jeg har til at ligge indenunder, den gør skygge. Jeg kan godt finde på at male lidt ekstra skygge bagefter, senere hen, når jeg har lavet blomsten. Men jeg har i hvert fald allerede noget skygge til de bagerste blade. Sådan der. Så er vi i gang med den her igen. Så træder jeg og dypper igen. Lige nu der bruger jeg de mørkeste farver. Som I kan huske, så viste jeg, at jeg havde de her blandinger her. Så dem, jeg arbejder med lige nu, det er det her nede, og så den helt mørke. Og så dypper jeg en lille bitte smule i en hvide gang imellem. Hej Majse, eller hej Maj. Det er fordi, jeg har en datter, der hedder Maj. Og hende kalder vi Majse. Så hej Maj. Du fik lige mit datters kælenavn. Det kan ske for selv den bedste. Sådan der. Nå, jeg starter med blade nummer 2, som er igen nogle af de bæreste blade, og jeg
trækker den godt ind, presser godt ud her, og trækker ind mod midten. Det er godt, mig. Så føles det hjemligt, når jeg siger mig til dig. Og jeg ligger igen ind her ved siden af. Jeg trækker den ind mod midten. Sådan der. Så er det bladet snart klar. Sådan der. Så hærder vi lige det, så arbejder jeg videre på den næste. Sådan der. Og igen, som jeg sagde fra starten af, jeg presser rigtig godt ud for at få så meget spil i bladet som muligt, og så løfter jeg det ind mod midten. Skal lige have lidt mere hvidt i. Det er godt mig. Sådan er det. Du kan godt se, så blev den lige lidt lys. Det gør egentlig ikke så meget, fordi hvis det er, så blander jeg det bare lidt. Sådan der. Så har jeg bladet, som jeg gerne vil have. Sådan der. Så får den lige en tur i lyset. Så går jeg videre med den anden. Så skal vi til et blad hernede i bunden. Hej, Anna! Og velkommen til! Sådan der. Og jeg presser godt ud og vender og drejer min pensel, mens jeg løfter den ind mod. Hvis jeg ikke er 100% tilfreds med, der skal jo ligesom være sådan nogle streger i bladet. For hvis I kigger på et blomsterblad ude i naturen, så har det ligesom sådan nogle årer i bladene. Så hvis der kommer for meget gel polish på, eller art gel, så giver det ikke de der årer i bladet. Så derfor så presser jeg det ned for at tvinge penslen til at lave de her årer. Sådan der. Sådan der. Og det, der er det gode ved det her, det er, at man skal ikke være 100% 100% præcis med alting, fordi det er blomster. Jeg elsker blomster, fordi man kan faktisk gøre, hvad man vil. Skal jeg se. Jeg synes også, det er et smukt navn. Smukt navn, min datter, hun har. Det staves af mig, ligesom dit navn. Så det er lige ud af landevejen. Sådan der. Og så laver jeg lige nogle blade hernede også. Så tager jeg lige en lille bitte smule mere hvid i, så jeg får lidt mere kontrast i bladene. Sådan der. Sådan. Så har vi tre blade. Tak mig. Sådan, så kommer den ind og herte. Så kunne jeg faktisk godt begynde at lave detaljer på de bagerste, hvad skal man sige, på den bagerste krans af blomsterblade. Sådan der. Fordi når jeg så har lavet det, så lægger jeg nemlig en matte topcoat over det hele. Og så starter jeg med den inderste blomsterkrans. Ja, selvfølgelig skal du lave sådan en blomst her. Det er faktisk, altså, egentlig er det egentlig super nemt, fordi man kan faktisk gøre lidt, hvad man vil. Til at lave detaljerne med, der har jeg brugt, det er også en art gel, vi har, men den er mere fast i det, end de her Pro & Go's. Og Pro & Go's, de er rigtig gode til at male med og blande. Og du kan både male ansigt, og du kan male blomster, du kan male hvad som helst. Men den her, det er sådan en rigtig god liner gel, sådan en lille smule mere fast i det. Vi kan se hernede i bøtten. Så den bruger jeg til at lave de fine detaljer med. Og når jeg tager produkt op, så er det meget, meget let lige i spidsen, jeg tager. Så der ikke kommer for meget på penslen. Fordi hvis der kommer for meget på penslen, samtidig med at jeg trykker for meget, så får jeg alt for tykke linjer. Så det, jeg hele tiden tænker på, det er, at det skal være nogle tynde linjer. Og nogle steder, så presser jeg så måske en lille smule med min pensel ned, og andre steder, så trækker jeg dem virkelig fine og tynde. Sådan her.
Igen, man skal ikke være så nøje med det. Det kan jeg jo godt lide. Man gør, hvad man vil. Sådan her. Når jeg så har lavet min første lining omkring bladet, så tager jeg min lille bitte pensel, uden at putte nyt produkt på, og lige trækker ind en lille smule. Fordi så får jeg lige de her årer, som jeg snakkede om igen. Så I kan godt se, så begynder der at komme små hvide årer ind i produktet, ind i bladet også. Sådan der. Så, se. Fordi nu begynder der pludselig at blive, hvad skal man sige, 3D-effekt i det, sådan det ligner mere og mere et rigtigt blad. Det her, det gør jeg så på alle bladene, inden jeg har der. Åh, min ene hånd, den ryster. Nej, det er ikke diamanthullerne, der gør, at det flimrer sådan. Nej, det er simpelthen mit ovenlys, det jeg har over bordet. Jeg har to store lysstofsrør, som giver rigtig, rigtig masser af lys. Problemet er bare, når man filmer med dem, så flimrer de. Og jeg havde jo bordlamper, ligesom alle andre har haft ude i deres salonger. Men jeg synes, det her var lettere her, mens når man nu skal gøre ekstra ren, så havde jeg ikke så meget på bordet. Men de flimrer altså, så det må vi leve med, fordi mine bordlamper de ligger på loftet, så jeg kan ikke lige gå op og skifte dem nu her. Så i dagens anledning, så har vi flimmerlys. Beklager. Sådan der. Nu ser jeg, så har jeg lige lavet den outlining der. Jeg synes, det flimmer mindre, når mine hænder er inde i kameraet. Kan det passe, eller er det bare mig? Jeg kan godt se, der lagde jeg sådan lidt tykkere et sted, fordi det skal heller ikke være det samme over det hele. Og så trækker jeg bare lige meget, meget, meget fint og tyndt ind. Lyt. Sådan. Og så med den sidste. Sådan der. Så skal jeg lige have lavet de her fine ører her også. Og så i stedet for bare lige at trække dem lige ned, så trækker jeg dem, så de fylder lidt den, hvad skal man sige, den kontur, jeg allerede har lavet på bladet i forvejen. Vi kan godt se her, der går bladet sådan lidt rundt. Så der laver jeg mine årer lidt sådan rundt i den retning. Sådan der. Sådan at de ikke går lige ind, fordi så ligner det jo heller ikke, at det er et rigtigt blad. Sådan der. Så tager vi næste. Så kan de lige komme ind og ære det, mens jeg laver den der nummer 2. Sådan der. Så får jeg lige det hele en gang til. Og det her, det kan man, igen, man behøver heller ikke at være så, man behøver ikke at være så forsigtig eller grundig med det. Det skal egentlig bare lægges på i en fart. Fordi så synes jeg tit og ofte, at det bliver mere sådan naturligt at se på. Og når jeg føler, du kan godt se, nu er der faktisk en hel del produkt i penslen. Kan I se det? Kan den stille skarp på det? Ja, det kan den godt. Så tager jeg lige en wipe og tør lidt af det af, fordi jeg vil helst ikke have for meget produkt i penslen, fordi så bliver mine linjer bare bredere og bredere og bredere. Sådan, så trækker jeg lige. Og man kan sagtens trække i de her, den her liner gel med en helt, helt tør pensel. Det betyder ikke noget. Sagtens træk produkt igen. Jeg behøver ikke at have produkt på penslen, for at den kan trække det ned. Sådan der. Så. Og så fortsætter jeg lige sådan her, indtil jeg synes, at alle mine blade er, som de skal være. Og nogle steder lægger jeg en lille smule mere liner på. Andre steder lægger jeg meget, meget lidt på. Og nogle steder bliver det mere hvidt, andre steder bliver det mindre hvidt. Sådan der. Så.
Ja, den her. Så skal den ind og hærde. Sådan. Så lægger jeg en mat topcoat på. Og det gør jeg for at få en lille smule mere 3D-effekt, som om, at der er længere afstand imellem bladene. Det er jo meget, meget lidt afstand, der kommer imellem. Men det er alligevel nok til, at det ser ud som om, at bladene ligger lidt for skudt fra hinanden. Så jeg tager lige min topcoat frem her. Matte topcoat. Den, jeg bruger i dag, det er den her. Suck off matte. Sådan der. Og bare lægger henover. Og da jeg jo har hærdet det, så skal jeg jo ikke bekymre mig om, at der er noget, der kan flytte sig eller noget som helst. Sådan. Og så kommer den ind i lyset, samtidig med at tage den ud. Sådan der. Og så giver jeg den lige 60 sekunder, i stedet for 30, fordi det er en topcoat. Jeg skal lige have lidt længere tid. Hvis I har en UV-lampe, så skal den lige have 2 minutter. Og i nogle UV-lamper skal den faktisk også have 3, men 60 sekunder i LED, det er nok. Og så sådan en topcoat, den bliver rigtig varm, når den kommer ind i LED-lyset. Nu er det ikke noget problem, fordi den er mat i forvejen. Hvis I nu bruger en blank topcoat og har problemer med, at når I så tørrer den af, hvis den har stiklære, så kan det nogle gange være, at den ikke er kølet ordentligt af, efter den er kommet ud af jeres UV- eller LED-lampe. Så lad lige jeres negletipper eller jeres kunders negle lige hvile og blive kolde, efter de kommer ud, så vil jeres blankhed ikke forsvinde, når I tør det over med en UV-cleanser. Så den skal lige have 9 sekunder mere derinde, så snakker jeg lige lidt mere imens. Det er det her med, man skal være god til at snakke, når man laver sådan nogle lives her, fordi hvis ikke man har noget at snakke om, så bliver der meget stille, og det dur jo ikke. Det skal være sådan, der er noget at snakke om, eller noget at kigge med på. Sådan, altså den anden, den får også lige 60 sekunder, så kan jeg godt se, så blev den helt mat. Så blev den helt mat, og så kan jeg faktisk starte med mit lag af blomsterblade nummer 2, som I ser på den her. Så går jeg i gang med den inderste del af blomsten. Og for at der også skal blive lidt mere 3D i det, så laver jeg de her blomsterblade lidt lysere igen. Så jeg brugte jo kun de mørkeste lilla farver her før, hvor jeg kørte meget i den der. Så nu vil jeg bruge den der til at lægge på penslen for at lave et lysere blad. Sådan der. Så jeg døber i min maling. Og når jeg døber i malingen, så kan jeg godt lige trække den en lille smule over på min palette der. Så prøver jeg også at lægge dem en lille smule for skudt af hinanden. Sådan der. Og igen gør vi det her med, at når jeg starter med at trække, så spreder jeg min pensels, hvad hedder de, hår meget ud. Og når jeg så arbejder mig ind mod midten, så løfter jeg min pensel mere, sådan at der bliver mørkere. Sådan her, og jeg laver nogle flere blade. Sådan. Jeg skal lige have dem til at se ud, som om de egentlig sådan ligesom sidder sammen. Sådan der. Så hærder jeg det. Og når jeg lægger bladenes placering, så lægger jeg dem. Jeg kan godt lægge dem oven i de blade, der er i forvejen, fordi bladene på en blomst ligger jo oven i hinanden. Men jeg lader også nogle steder være fri imellem, så jeg kan lave mørke derinde, altså meget mørk bagefter, fordi så ser blomsten mere sådan 3D-agtig ud. Sådan her. Så. Og igen, jeg vender min pensel rundt, sådan at det bliver sådan et buet blad, så det ikke bare er lige at se på.
og løfter det her ind mod midten. Sådan der. Så. Og så skifter jeg lige igen, så kan jeg blive ved med at arbejde, imens at de hærder. Her kan jeg så også godt, i stedet for det kun er et lille farve, så kan jeg også godt finde på lige at blande en lille smule gul i. Bare for at det ser lidt mere, hvad skal man sige, lidt mere levende ud igen. Fordi blomsterblade, de er bare ikke kun én farve. De har mange farver, hvis man går ind og kigger rigtig tæt på dem. Sådan der. Så det kan godt være, at det her blad heroppe, så at jeg lige lægger lidt mere maling på det, hvis jeg nu ikke var helt tilfreds med det. Jeg synes, det må godt være lidt mere spændende farver at kigge på, så kan jeg bare gå ind og lægge det på her bagefter. Sådan der. Sådan. Det gav lidt mere spændende at kigge på, i stedet for at det bare er lilla og lilla. Og jeg har hele tiden, jeg har altid den hvide med. Altså den hvide, det er den, der gør, at, hvad skal man sige, at pigmenteringen, den har den hvide baggrund, sådan at det ikke ser fuldstændig mørkt ud. Så for mig er det vigtigt, at den hvide, hvad hedder det, den hvide maling er baggrund. Sådan der. Skal lige have lidt mere på den der, kan jeg se. Lidt for gennemsigtig. Sådan. Så kommer det ind og hærde. Skal lige se, Malene, hvad skriver du? Tror jeg altså, det er din holder, der gør. Jeg skal lige se, hvad Malene. Hvad gør du holder, er det væk? Jamen, det synes jeg også er lidt mærkeligt, men jeg kan ikke forstå, at den skal flimre, når at det har noget med holderne at gøre. Men jeg har godt selv lagt mærke til, at den flimrer mindre, når jeg holder på min tip. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Men det må jeg lige have undersøgt her nærmere. Sådan som jeg gjorde før, så laver jeg lige nogle flere blomsterblade i række nummer 2. Og jeg tager lige igen en lille smule gul med indover. Sådan der. Og igen, jeg tror også gerne, jeg vil have lidt mere gult i dem her blade her, og jeg synes, de var lidt kedelige at vide. Lille gul og lilla med indover. Sådan der kommer lidt spændende at kigge på. Sådan der. Det var bedre. Det er sådan noget, jeg godt kan lide, at man kan bare blive ved med at male. Der er ikke nogen, der siger, at det er færdigt første gang, man har malet henover, så er man ikke tilfreds, så gør man det bare en gang til. Sådan der. Så skal den ind og hærde. Jeg kan godt lige prøve at se, om det er diamanten, der gør det. Flimmer det? Jamen, det flimmer også nu, selvom diamanten ikke er der. Og Anna, hun skriver, at det er på grund af den sorte handske, at den sluger lyset på lysstofsrøret. Det kan sagtens være, at det er det, der gør det. Sådan der. Jeg synes lige, at det her blad skulle være lidt bredere. Så er jeg sådan set klar til at lave detaljer på min næste række af blomsterblade, så går jeg ind igen og tager min liner gel, den som er lidt mere tyk i det, og lægger yderst på min fine pensel her, og laver små detaljer. Sådan der. Og der får jeg det lige en omgang alle sammen, inden jeg begynder at trække det. Så.
Sådan. Så jeg lægger nogle steder, der er den tykkere, og nogle steder er den tyndere. Og så trækker jeg i det bagefter. Ind i blomsterbladene, som jeg viste ved det første. Hej, Susanne! Sådan der. Og så tager jeg spidsen af min fine liner og trækker ind i blomsterbladene. Og hvis man har tid og overskud, så må man jo gerne sidde og nus med det her længe. Jeg gør det lidt hurtigt nu, og det gør jeg, fordi at jeg skal også gerne være færdig til tiden, så I ikke skal sidde hele eftermiddagen og høre på mig. Så jeg giver den lige gas nu med at få malet. Men nu kan I godt se, nu kom der blade i ligesom i to dimensioner, så det ser ud som om de ligger oven på hinanden, selvom jeg kun har malet, hvad skal man sige, altså på én flade. Ikke? Jeg maler i 2D, men får det til at se ud som om det er 3D. Sådan der, og jeg gør det samme med den her. Får lagt noget af det her ind. Sådan der. Og jeg kan godt lide, for eksempel i spidsen af bladet, det der sted, at der så ligger der måske en lille bitte smule mere produkt der, og det kan jeg godt lide, fordi hvis man kigger på, hvor lyset vil ramme bladet og reflektere det, jamen så vil det måske lige være i spidsen, hvis det er lidt bøjet, eller det er det, der vender opad, men så vil lyset blive spejlet mere der. Lige gas med at lave de her fine detaljer her. Så kan jeg også se, så er den klar med, at der ligger blade i flere niveauer. Så skal den også lige ind og have det. Så skal jeg i gang med at lægge noget mørkt på. For at give mere skygge og lave det mere 3D. Og det jeg bruger af pensel til det, det kan enten være min fine liner, eller den her, der hedder Tippi. Den er egentlig lidt stor, når man tænker på den lille bitte blomst, jeg laver, men den skal bare give en lille smule mere mørkt herinde imellem blomsterne. Så det jeg gør, det er, at jeg tager den over på min palette, og så fugter jeg spidsen i det sorte. Der skal meget, meget lidt produkt på. I kan godt se, men det er som om, der slet ikke er maling på, eller gel polish. Men det giver alligevel noget, når jeg så begynder at... Kan I se, hvor meget det faktisk giver, når jeg så begynder at male herover. Så hvis jeg ikke er helt tilfreds med den mørkhed, der er i forvejen, så kan jeg tage min pensel og gøre det lidt mere mørkt, sådan at det ser mere 3D-agtigt ud. Og der trækker jeg det også ud i årene. Kan se, det gør en kæmpe forskel. Og det gør jeg igen, fordi at vi gerne vil have, at man skal kunne se, at blomsterbladene ser mere levende ud, så realistiske som muligt. Sådan der. Så hvis jeg bare maler en stor sort plet, altså en klat, så giver det simpelthen ikke noget, så ser det ikke realistisk ud. Så jeg prøver at trække det med i årene ud, ligesom jeg gjorde med den hvide. Her der trækker jeg bare ind fra midten af og ud i stedet for. Sådan der. Men det er utrolig lidt, jeg bruger af gel paint her. Og jo tyndere jeg vil have mit lag, jo mere presser jeg penslen ned. Så I kan godt se, så fik den meget mere dybde bare ved det. Og så vil jeg gerne have min midte. Om den er sort eller brun eller mørkegrøn eller et eller andet, det er fuldstændig ligegyldigt. Det skal bare være midten af blomsten. Og der ligger jeg lige lidt mere, så man kan se, der kommer en midte. Og der brugte jeg noget mere produkt, så der tør jeg min pensel af bagefter. Hvis jeg vil have en lille smule mørkt ud i den inderste krans af bladet, jamen så kan jeg også gøre det. Men igen, det skal være meget, meget let. Fordi ellers bliver det bare sådan nogle klatter af maling. Og så ser det ikke naturligt ud. Så det er stort set ingen
produkt på penslen, og så trækker jeg det bare op i en eller et par stykker af de her årer, som jeg har lavet. I kan godt se, så giver det altså noget mere spil i bladene, hvis jeg mangler en lille smule. Sådan her. Så går jeg ind og hærder den. Sådan. Så skal vi lave den anden. Og gør det samme. Jeg følger altid de her kanter på bladene. Fordi den vil jo altid være mørkest herinde under, hvor det ovenliggende blad ligger. Hvis man tænker på lys og skygge. Sådan der. Så kan vi se, så fulgte jeg lige bladets linje hele vejen op. Sådan der. Og så trækker jeg det ud, så man kan se, at der er lys og skygge her. For det ovenliggende blad, det vil jo lave lidt skygge på det underliggende blad. I kan godt se, at det gjorde en kæmpe forskel. Ja, det håber jeg, kan. Sådan der. Jeg lægger lige en lille smule ind her på de her blade også. Sådan at bladet, det ser ud, som om det måske er en lille smule bukket eller foldet. Fordi blomsterbladet, det ligger jo ikke, hvad skal man sige, fuldstændig plant ude i naturen. Sådan der. Og så laver jeg min midte, tager lige noget mere produkt på, og så laver min midte herover. Og jeg er ikke særlig påpasselig med at lægge det, fordi jeg skal arbejde med midten nu her bagefter. Så det må gerne ligge sådan i sådan, hvad skal man sige, vulker, hvis man kan sige sådan. Det behøver ikke at være helt plant. Sådan, altså her er den lige. Så går jeg ind og tager en lille smule hvid. Og igen, det skal også være meget let. Og det gør jeg for at give noget, hvad skal man sige, noget lys og skygge herinde også. Så jeg tager en lille bitte smule hvid og kører rundt sådan i kanten her. Så I kan godt se, den bliver jo ikke hvid, den bliver jo sådan nærmest mere grå, men det er simpelthen for at give noget 3D-effekt. Og så nogle steder sådan lidt mere hvid end andre. Sådan der. Og så bytter jeg. Gør det på den anden også. Sådan der. Og her bruger jeg penslens spids, så det er ikke bare en lige streg. Den, jeg kan godt se, at jeg presser ned med penslen. Og det gør jeg for, at det skal se ud som om, at, hvad hedder det, at overfladen ikke er glat. Sådan, jeg lægger lidt mere hvid herude. Så, og så er den faktisk også klar til at blive hærdet. Så de sidste detaljer. Det er jo også inde i midten, som I kan se. Jeg har sådan nogle fine, gule, små bitte prikker herinde. Dem kan jeg godt lave med min gel polish, men jeg kan også godt lave det med akrylmaling. Og jeg kan godt lide at bruge akrylmaling, fordi de er bare sådan helt fuldstændig de glider ikke ud eller noget. Så der er den her akrylmaling, jeg har brugt, det er den her fra den her Primary Collection. Og der tager jeg så min fine pensel, fine lineren, absolut liner, 0,10, og overophedet lige, så jeg går lige rundt med den 2 sekunder, jeg skal lige have telefonen kølet af. Sådan der, så håber jeg, at den holder lige til jeg er færdig med blomsten. Nu har jeg lige prøvet at køle temperaturen lidt ned herinde i lokalet, så ser vi, om vi kan gøre det færdigt. Sådan der, kan I se, hvad jeg kom til? Ja, vi prøver at se, om det lykkes, inden at den går kold igen. Så jeg tager simpelthen min fine liner her, og så dutter jeg bare lige akrylmaling på. Sådan at min midte bliver færdig. Og man kan også godt bruge et dotting tool, så bliver de helt runde.
Det er sådan lidt, hvad man er til. Jeg kan også godt lige tage min min hvide gel polish og lægge en lille smule også igen sammen med det her med den gule. Så man kan se, at der er støvdrager og sådan nogle forskellige ting herinde i vores midte af blomsten. Sådan der. Så kan jeg godt se, så fik vi en midte. Så hærder vi lige den, fordi akryl, den hærder selvfølgelig af sig selv, men da jeg lige har brugt den hvide gel polish også, så skal den lige ind og hærde. Så håber jeg, at min telefon den holder, til vi er færdige her lige om nogle få minutter. Sådan der. Lægger jeg lige. Jeg har lige proppet en masse maling på, og det er simpelthen fordi, det er akrylmaling, så der skal lige have lidt at arbejde med her. Så der følger jeg ikke helt samme forskrift, som at der ikke må komme en masse maling på penslen. Jeg skal bare have noget at dutte med her. Sådan, og jo mere jeg dutter, jo flere støvdrager ser det ud, som om der er herinde i midten af min blomst, og så bliver den også lige hærdet. Når jeg så er sikker på, at den akrylmaling, jeg har brugt, er helt hærdet, så kan jeg putte min matte topcoat på ovenpå. Sådan der. Og det gør jeg med denne her. Hvis min akrylmaling lærer til støvdragen, den nu ikke er helt hærdet, eller helt hærdet, helt tørret, så vil den glide ud her, når jeg putter matte topcoat på. Så der er det vigtigt, at man lige har styr på, at den er helt tørt. Så kommer den ind og hærde. Og så lægger jeg topcoat på den anden, så kan de lige hærde samtidig ind i lyset. Sådan der. Fordi så begynder vi nemlig at være mod slutning. Så når de er hærde, de to her, så er vi færdige med blomsterne. Sådan der. Så kan I se, hvordan de kommer til at se ud. Og et eller andet sted, altså jeg håber virkelig, at I kan se, at det bare ikke, det er ikke så svært at bruge det. Den eneste teknik, man skal tænke meget over, det er den teknik, man bruger til at male blomsterbladene med. Og det er, fordi man lige skal have lavet de her årer ind i bladene. Men ellers så det andet, det er bare at lave en fin linje og trække lidt i den og lægge nogle prikker på. Så det er egentlig rimelig nemt. Man skal bare tænke i 3D. Skal du bare se her, nu er der nogle få sekunder til, de er færdige. Sådan der. Så har vi lige to nye blomster. Malet på en lille baggrund. Sådan der. Det var da meget nemt, var det ikke? Eller det håber jeg i hvert fald, det var. Jeg håber, I har nydt min live og følg med en anden gang. Så finder vi på noget andet spændende at lave. Og så må I have en fortsat god lørdag. Og så beklager jeg, at min telefon den lige overophedede midt i det hele. Men det lykkedes os der at komme stærkt igen. Og så skal jeg nok lige kigge på med det her med lampen, der flimrer. Hvad jeg skal have gjort, for at den ikke flimrer. For det ser ud til, som Anja hun sagde, at de sorte handsker, de hjælper lidt på det. Så de ikke, eller så det ikke flimrer, når I skal se med. Men have nu en fortsat god lørdag. Og så snakkes vi ved. Hej hej!